Og så snakker vi 3. december i den kære gamle købmandsgård. Men også her i Bethlehems studiet, som jeg kalder det, mit eget krybespil på gamle sækkelærder med fuldstændig politisk korrekt Rudolf Steiner på, man ikke kan brænde sig på. Sådan skal det være den 3. december, og det er jo St. Pater Jesus Day, som jeg ikke lige kan huske, hvad det er. Men det betyder i hvert fald, at det er den dag, hvor jeg vikler en elastikstrang om en lille bitte jordpakke. Det gør jeg hver den 3. december. Prøv det. Det luner, og det er det, vi er her for. Lef har også forsøgt at forsøde min december, fordi jeg ved, at jeg har lidt stramt med jul. Det er også derfor, jeg har mine protestfarver på. Og derfor har jeg jo prøvet at lave den her pakkekalender. Jeg kan da lige så godt være grisk og grøde, og med det samme fyre op for nummer 3. 3. december. Det kunne være en blyant. Det kan jeg meget godt lide. Det kunne være en tus. Eller kunne det måske være en pensel, eller noget andet, man kan tegne med. Jeg holder meget af at tegne i julen. Tandbørs. Okay. Det ved jeg ikke, om jeg synes, at jeg pakker det. Det synes jeg måske mere, at noget af min indkøbsliste lidt har prøvet at pakke ind for. Så kunne det være, at den agurk, som jeg ikke fik i dag, i morgen. Lidt for lidt køb, synes jeg. Og det bestemmer du selv, Lef, men du ved, at der bliver afregnet. Jeg sparer sammen til din gave. Og hvis du kommer og giver mig et stykke tandbørste, uden sikkert grip fra OLB, som jeg altid har efterspurgt, så det her er, hvad jeg kan komme op med til dig. Et stykke med kobber. De er næsten udgået. 50-20 øre. Så nu har du 24,5. Tre kinderæg og glædelig jul, Lef. Fandme får en dårlig smag i munden over dig. Men så kan jeg jo børste og huske at børste efter med de ekstra lange strå. Nå nej, det er der ikke på den her, fordi det er en skod tigerbutiks tandbørste, som er lavet af små stakkels børnearbejder, som ikke har nogen tænder tilbage, fordi de er nødt til at børste med det, de selv laver. Og det er hovedreglen i julen. Don't get high on your own supply. Don't brush your grill with your own tandbørste still. Mange gode slogans til julen den 3. december. Og måske har jeg fundet en god anmeldelse i en lille glissepisker til at lave dejlige julepakker. Måske var det ikke så slemt endda. Ved du hvad? Det kan være, at jeg har en 50 øre mere på den. Nej, faktisk ikke. Jeg har kun store sædler. Og den her, den er fra Qatar. Den kan du få. Sådan. 24,5 og en sæd fra Qatar. En real. Glædelig jul, Lef. Jeg håber, du gør det bedre i morgen. Glædelig 3. december. Og 26,60. Styk med stuen.